Den 29. februar 2024 markerede enden for en 145 år lang epoke, da det sidste tog afgik for Rødvig Station, og dermed det sidste tog for den gamle station, der åbnede sammen med resten af Østbanen i 1879. Rødvig Station fik sin nuværende beliggenhed ved Østbanens åbning, og fik en stationsbygning af en lignende type som dem i Vallø og Klipping, men udført i kalkstensblokke. Da bygningen blev for lille omkring 1950-1951, fik den tilføjet en ny fløj og blev i 1983 totalt renoveret. Stationen blev anlagt med 2 perronspor og et omløbsspor, som delvis lå en kurve med en forbindelse til havnebanen, samt spor til en remise med en tilhørende vandkran. En historie tilknyttet remisen går på, at man en morgen ikke kunne få et af damplokomotiverne ud af remisen, idet det var frosset fast til skinnerne. For enden af det ene spor ved den østlige ende af stationen blev der i 1880 anlagt en drejeskive, så man kunne vende banens sneplov. På grund af mængden af godstrafikken voksede, blev stationen udvidet i 1916 efter et forslag fra driftsbestyrer Måle, hvilket krævede, at Østbanen anskaffede et areal på 2700 kvadratmeter fra AS Rødvig Havn. Det store sporareal blev imidlertid overflødet i slutningen af 60'erne, og i 1978 blev spornettet renoveret, og flere af sidesporene forsvandt, samt en del af havnebanen. Herudover blev remiseområdet også solgt fra. I 1980'erne var der så kun 3 spor tilbage, hvor hovedsporet nu fik sin ende ved den gamle flintovn og med udsigt til Stevns Klint. Stationen har ved sin beliggenhed også været ganske velbesøgt i en årrække. I 1931 var der f.eks. 21.000 passagerer, og ved en optælling i 2003 havde 54.000 rejst med toget fra Rødvig. Allerede fra 1978 var der dog kommet et ønske om en ny beliggenhed for den gamle station. Men først i 2020 kom der igen vind i sejlene, da Østbanen stod over for en større sporrenovering, og dermed opstod muligheden for at flytte stationen fra beliggenheden ved havnen og længere nordpå, hvor byens centrum nu mente så var flyttet hen. Dette blev vedtaget på en række borgermøder, og resultatet blev, at stationen nu fik beliggenhed ved Vemmetoftvej. Dette betød, udover en ny beliggenhed og en lidt længere distance for sommergæsterne, at man nu kunne spare 2 overkørsler ved henholdsvis Vemmetoftvej og Rødvig Hovedgade op ad stationen. Hvad end man nu synes om flytningen, og ja, meningerne er mange, så kørtes det sidste tog fra Rødvig Station den 29. februar kl. 23.31 med kurs mod Roskilde. Den nye station åbnede i september 2024 og fik sin egen ceremoni den 30. oktober, hvor banen blandt andet fik besøg af et lokaltogs Desiro-togsæt, der ellers hører til på Lolland. Med den nye station har byens borgere fået den efterspurgte beliggenhed, men om den bliver en succes, må tiden vise. Tak fordi I så med i dette første afsnit af Det Danske Jernbanehistories adventskalender, og jeg håber, I vil se med i det næste.